Christoph Mühlbeck, her under Jernvejen, eller her ved Jernvejen. Jeg deler det så lidt i to, og kommer ind i et hul i den ene side, og så videre. Bunden er hård, gruset er, er lidt at løsne. Jeg tror ikke, det er her, vi skal gøre så meget i år, fordi fiskene er nemt. Fiskene kan forholdsvis nemt ruske op i det her, tænker jeg. Jeg kommer lidt længere ned af åen. Det er stadigvæk i det her hølområde her. Og så løber det ud i en strømrende her, hvor vi har noget græs, der skygger lidt, giver lidt skygge. Det er noget af det her bredbladet græs, vi gør, hvis jeg siger, at ligge på vandspejlet. Så har jeg rødøl til at ligge helt perfekt i brinksiden her. Og så tror jeg faktisk, at det var nogle af de banker, vi spulede frem for 2 år siden. Der står en zigzag og så lidt herned af nu. Og som også giver vandløbet sådan et strømrende forløb, hvor sandet ikke får lov til at lægge sig. Igen en strømrende, godt med skjul og en underskåren bring her. Det ser sgu helt fornuftigt ud. Det her forløb er simpelthen skarpt ved, at man har spulet zigzag ned igennem vandløbet. Jeg er faktisk også ved at komme ned af vegetation herned af. På det stykke her kunne man godt forestille sig, at det kunne være fint med noget varieret grusstørrelse. Altså ikke kun et grus, men der også er nogle lidt større sten i vandløbet. Igen. Tager man sådan en bandit som den her op, så er den jo fyldt med vorfluelarver og alt muligt. Så skal man nok være plantebiolog lige for at kende den der. Jeg kender den ikke lige. Det kunne godt være en af de gode planter, vi gerne vil have den her. Der er også der er også lidt grus ud her. Og det har vi gjort på et tidspunkt. De store sten, der er her, har min søn og mig formodentlig smidt ud her en gang for nogle år siden. Det er rigtig fedt at se, at det her område hernede, uden at vi har vedligeholdt synderligt på, det faktisk stadigvæk er i rigtig fin form. Hvis man stamper lidt i grusen her, så vil det helt sikkert kunne løsnes til gødning. Men der er godt nok meget sand i det. Her er der udhængende græs, en
en tue ved det, midt i vandløbet, der har fanget noget sand, og derfor presser den forløbet over i den ene side. Det giver selvfølgelig noget variation. Græs med skjul og så videre har en fin vegetation rundt omkring, og nogle underskårende brinker her, som giver skjul. Igen kunne der godt bruges noget rigtig stort sten og plantemateriale hernede. Når man som jeg er lystfisker og har arbejdet med lystfiskeri og fisk efter havørred i området her omkring Struer i 30 år plus, faktisk nok 35 år, når det kommer der til, så er det selvfølgelig også et spørgsmål, man stiller sig selv, hvor man de ørrede fanger fra. De skulle gerne komme fra de her små vandløb, vi har. Der ser ud som det her fine lille vandløb her. Her burde der jo også have været en rigtig masse ørrede nede i. Vi har ikke rigtig set øen i Kvistrup Møllevæk, som vi gerne vil se. I hvert fald ikke i de mængder, vi gerne vil se. Og vi har et nabovandløb, der hedder Hummelmuse. Der ser man faktisk noget mere øl. Og det her vandløb her ser faktisk fysisk ud til at bare skulle være i orden. Jeg tror faktisk, vi har en vandstær derhenne. Eller hvad er det for en fætter, den der hvide hale? Ja, vi er lige uden for Struer. Og der er masser af natur her. Vi ved også, at vandløbet her det virker, fordi at ørerne gyder her, og vi har også i sådan set en lille smule yngel. Især i forbindelse med fiskepleje sidste år så vi et par små stykker yngel. Et rigtig godt lille parti af sådan et vandløb som det her, hvor der er plads til et lidt større fisk, der skal stå nede i kanterne af det her, og også god skjul rundt omkring nedenunder de her brinker, hvad der ellers hænger ud over vandløbet. Det er jo fantastisk at se. Her lige inden for det her rigtig lækre parti her, der så jeg over ved modsatte bred, der lå der en sådan en lille ørred på 7 cm cirka. Desværre død, men den har ikke været død så længe. Rigtig fantastisk fin lille fisk, der kunne have været blevet til en flot havørred. Lige derhen ved træet, der hælder ned over vandet der. Der dykkede ishulen ned lige for et øjeblik siden. Så der er vældig meget natur her. Vi kører ned til Vinderupvej og går op til den første vejbro, eller jernvandbro, for at se om der eventuelt er flere døde fisk, men det ser ikke sådan ud, som om at der er andet end den ene, der ligger deroppe. Heldigvis. 50-100 meter opstrøms havørred. Vejbroen der minder Kvistrup Møllevæk fuldstændig om et sandkvarn. Det ser ud som noget, man godt kunne tilføre lidt mere indsnævringer, så at vandet kunne få lidt mere fart på, og det kunne holde sig til. Vi er ved Fogsing Dambro. Da jeg kom og parkerede, der er lette fiskehejerne, den fløj lige lidt af. Der i billedet. Så der er nok noget mad til den her oppe i stedet. Det kunne være sjovt at se derom, at der var nogle ørreder i vandløbet herinde. Her er vi et brik her væk. I modsætning til Kvistrup Møllevæk, så er der rigtig meget beplantning. Der er meget planter i. Brik her væk, der er både det ene og det andet. Der er
fantastiske overhængende brinker og så videre. Det er et klasse vandløb, og der skal simpelthen være sådan et stykke vandløb her. Det er et boldkære blik lige før Karls Møllevej, og der er et lækkert spytte mod.